Norges pokalvinder 2021, Randers FC. Det går direkte i mål her, når han stammer slotten ind. 1 minut og 30 sekunder spillet. Erik Marksen. Her er mulighed igen. Så står det 2-0 til Randers. Her er måske mulighed til Ridvan her, så det er ikke noget frispark. Stor redning her, Trik Karlgren. Her kommer Pissinger. Og der kommer scoring til 3-0. På tværs, og der Mathias Greve. 4-0. Randers er i ekstase. Årets pokalvinder 2021, Randers FC.